Er der en, der sagde lige noget med Tjøf og Barcelona? Jeg tager det som et kompliment. Det vil jeg gøre. Tag det som et kompliment. Det vil jeg også. Der er nogen, der har sagt den lige nu. Nej, jeg ved ikke helt, hvad jeg spørger. Min far fik engang at vide, at han lide George Clooney. Den tager jeg gerne, hvis det så ligner... Er du gjorde, eller han gjorde? Han gjorde. Det svarer jeg ikke. Ligner du din far? Det er nogen, der siger. Så det gør ikke helt. Jeg tager den måske faktisk lidt over til mig også. Det siger du, at der er flere, der faktisk er enige. At ja, der er en, der er enige i hvert fald. Ja, det er også flere. Det er kommet mange. Ah, hvor han sød. Oliver 6606. Hvor vist er det, han sagde. Jeg kan godt se det. Jeg kan se visse ligheder. Ja. Det må jeg lige prøve at kigge på bagefter. Nå, kampen er i gang. Ja. Det var altså en kamp mellem to gode. Og man kunne høre på Basia, han var lidt bange for at skulle møde Marco, han tog god ud. Ja. Og vi havde altså... Marco, han var reelt lidt med ned igen. Er han det? Ja. Ja, det kunne man næsten se der, i den finte, der var... Barcelona for et fantastisk stop, men lidt fisen af aflevering. Marco, han synes, at han skal lige have en chance igen, men... det er en god chance. Så er han igennem. Skal vi skyde? Der er mål, der er mål. Det er der. Den er iskold. Ej, der er heller ikke en eneste, der har fortrækket, ikke min. Så er der bare. Ja, laver en orm. Sådan er det bare. Sådan er det bare. Bense. Bense-drengen. Der står der et eller andet til ham. Hvem har set den komme? Er du? Ja. Nå, det er fordi Bayern er. Ja. Yeah. Altså, hvis det her resultat holder hjem, så... Må man jo gå ud fra, at Daniel Mango er god nok til at blive verdensmester. Ja, men så må vi lige tage fat i ham bagefter, han lige kunne stille op til de forskellige turneringer, vi har. Det kunne da godt være, det var noget. Hvis de ikke har travlt med Champions League og sådan noget. Ja, det er godt. Det har de jo nogle gange. Jeg tror ikke, det er... Ui. Jeg tror, det er hårdt at være FCK-spiller om tiden. På den måde, at de laver meget. Jeg tror også, de nyder det. De vinder jo ret meget om tiden. Ja, det må være ret sjovt at være en del af, tænker jeg. Ja, det kunne jeg forestille mig. En ting er at komme ud og spille de der kampe, men hvis de så bare tabte, så er det måske sådan lidt. Nå, ja. Men som de spiller lige nu, så er det, hvad... Ja, det tror jeg også, de nyder. Jeg tror, de har det udmærket. Et stille lop. Tak til. Ja, det bliver det svært ikke til. Men det kan være, at chatten kan svare på, at er det lige så nemt at lave saxe, som det er i det gamle spil? For det er meget nemt. Egentlig. Det hedder jo, hvad hedder det, L-Trigger. Det hedder det på Xbox. L2 hedder det på en PlayStation. Ja. Og så bare skyd. Og så gælder det bare, om den ligger rigtigt. Det kan det godt være. Nu tror jeg, vi vinder Champions League. Ja, den er svær. Eller er den faktisk? Jeg synes, typisk plejer den faktisk at være nemmere, hvor man bare siger, om det er et af de her to hold eller noget. Altså, jeg skriver Real Madrid fra udelukkende, fordi der er aldrig nogen, der vinder en 2-1. Nej, det er rigtigt. Hold da op. Så er der Barcelona, og der er Bayern. Juventus kunne også godt være farlig. Jeg synes faktisk ikke, Barcelona har spillet vildt godt. Ah, de har gjort det udmærket, det jeg har set. Ja. Og så de er var også, de var også bagud her i, mod München Gladbach. Jeg ved godt, de vandt. Det er også et godt hold. Jeg ved godt, de vandt. Og de, ja, selvfølgelig. Men det er bare ikke sådan et hold, man forventer, at de lige er bagud til. Det er selvfølgelig rigtigt. Og så er der selvfølgelig også Atletico Madrid. Ja. Så jeg spille mod Bayern den anden dag. De ser altså godt nok farlige ud. De har altså også et godt hold. De har et rigtig godt hold. Også bare det, de har holdt de spillere, som laver hold, Griezmann og sådan noget. De kunne jo sagtens have solgt dem. Men de er jo heller ikke blevet dårligere hold at få en mand som Kevin Gamero ind. Nej, præcis. Så er det godt, at han ikke er førstevalg, men de har alligevel et rimelig solidt angreb. Man skal ikke tage fejl af Griezmann og Angel Correa, Fernando Torres, Kevin Gamero. Ja. De skal sgu nok kunne lave nogle mål, og hvis forsvaret bare fortsætter med at gøre, som de gør nu, så... Ja, altid gjort. Jeg har så fået en mand som Nicolas Gaitan ind også. 2-0. 2-0. Ja. Der er mange kvar før. 2-0. Mod verdensmester. Bum, bum. Altså i FIFA 16 selvfølgelig, men altså... Hvordan er det, man ændrer vinkel, når man ikke vil ligge ind på frispark? Det var et godt spørgsmål. Det ved jeg faktisk ikke. Jeg er ret sikker på, at det på PlayStation bare er L1 eller R1. Ja, jeg synes, jeg har været inde og ændre det i demoen. Jeg kunne forestille mig, at det også står ude i siden der. Der plejer at være en meget god instruktion til, hvordan man tilkalder en ekstra spiller og de forskellige ting. Mm.
Men altså, Manco er foran 200. Lidt rystet Mohamed, tror jeg. Det er sådan okay bold. Det er Paris. Ui. Der er et eller andet med den der bagerste stolpe. Det skal man lige huske. Også ved, hvad hedder det, hjørnespark. Læg den kort. Altså, få en mand ud. Der kan du det der, når de lige kører den der grafik med, og lige en eller anden, der lige skal være skudt for, han gav et hjørnespark væk. Så holder du den bagerste venstre knap inde, op i toppen derop. Den hedder så L2 eller LT. Og så har du en ekstra mand ude. Lægger du den kort til ham, og så får du ham til at lægge den til bagerste stolpe. Den er næsten sikker hver gang. Men de kan også ændre de ting løbende. Det der, det er ændret inden for de næste par måneder. Men, ja. men lige nu er det en god ting. For jeg kan huske, da jeg fik 16'eren, der spillede jeg meget med PSG i starten. Fordi man har en kæmpe mand i Cavani og en kæmpe mand i Zlatan. Ja. Så man spiller den til bagerste stolpe, så trykker man kryds indover, så lå den lige i hovedet på Cavani eller Zlatan. Lige præcis. Og det blev ret hurtigt. Ja, det blev ret. En ting, der aldrig blev ret, det var FIFA 14 og så lop. Keeperen kom altid ud. Ja. Det gør bare, at han friløber, så var det det. Men det var det en lang periode. Ja. Det var det også i... Men det blev aldrig ændret. Det var også det, der var sådan lidt i det. Hvor man bare skulle med et lop. Ej, et eller andet med de der controller der. Men de spiller altså en hel kamp her. Ja. Ja, det er Kim Christensen, der er gået over til en anden konsol nu. Jeg tror ikke, han vil med på stream. Der er ikke noget, at være stolt af, sikkert. Ej, han gjorde det okay. Når man tænker på, at han aldrig har prøvet det før. Ja. Så vil jeg sige 2-0 mod Amangua, der er i gang med at slå verdensmesteren. Det vil udmærke. Ja, helt sikkert. Også fint, at de tager det en hel kamp her, synes jeg. Jamen, vi skal jo finde ud af, hvem der er den bedste i huset. Ja. Et stort hus, må man så sige. Ja. Så er i hele Telia-pakken. Ja, helt til. Og lige nu er der Manco. Ja, så i huset, skriver Nürnberg 1 på tjernen. Velkommen til. Ja, velkommen til. Også til alle de andre, der dukker op. Der er 100 stykker, der sidder og ser med nu. Det er fedt. Ja. Og ja, I må endelig stille spørgsmål, hvis I har lyst. Nogle af dem kan vi svare på. Ja. Men altså stadig foran 2-0 af Manco. Mohamed fik rigtig noget ud af det her hjørnespark, han fik til det. Han spiller altså godt. Ja, det gør han. Nogle gange man kommer næsten i tvivl, om det er ham. Altså, om vi simpelthen bare har set forkert. Problemet er, at på en Playstation er indbygget så smart på controllerne. Og på toppen, der kan du se, hvad for en, der er rød, og hvad for en, der er blå. Det kan du ikke på en Xbox, desværre. Så det er sådan lidt at gætte sig frem til det. Hvor god vil Simon vurdere, at han selv er til FIFA? Forfærdeligt. Jeg synes, det er meget sjovt. Lige nu spiller jeg The Journey på amatør. Det bliver simpelthen ændret til, fordi jeg fik ikke en eneste chance også. Så jeg har skåret mit første mål med Alexander. Så er det glædeligt, jo. Spiller jeg jo på Tilsø. Det ved jeg ikke, om du vidste. Nej, men det undrer mig. De gav også den bedste løn, så det var fint. Og du er højst sandsynligt også angriber? Nej, det er jeg faktisk ikke. Nej, for det kan du, det får du, jeg ved ikke, hvor meget du har spillet. Det var en brækket fod. Det var ikke så rart. Ej, det er træls. Ja, og så lige på Ronaldo. Ja, det var der sker. Der var en jeg vandt. Så der er en brækket hen. Ja, det er ikke, man kan se. Det kunne man da engang, hvad der egentlig var sket ved ham. Ja, man skal nok holde den over ham. Jeg tror, den er brækket, den fod. Den så ikke særlig god i hvert fald. Nej, jeg er ikke særlig god til FIFA. Jeg nyder at se rigtig gode FIFA-kampe. Kan ikke finde noget af det selv. Sådan er det. Tror vi ikke også, at Manchester City har en chance i Champions League, bliver der spurgt? Jo. Jo, helt klart. Især med Guardiola. Men det var lidt sjovt med Celtic, ikke? Jeg var faktisk ret overrasket over, at Celtic overhovedet kom foran. Det er jo Rodgers effekt. Der var lidt deluded Brendan. Han lavede et meget sjovt tweet et par dage før, tror jeg det var, hvor han sagde, at han ikke ville score. Altså han sagde til hans spiller, de skulle ikke score med en 3 mod hans gode ven Pep. Det gjorde de så heller ikke. Det var meget skægt. Han virkede også nærmest helt forelsket i Luis Suarez op til Barcelona-kampen. Ja. Men jo, for at svare seriøst på spørgsmål, så tror jeg helt klart, at Manchester City har en chance. Især med en træner som Guardiola. Man kan allerede se, at han var inde og gøre ting ved det hold. Ja. Så de ikke spiller, ligesom de gjorde under Pellegrini. Ikke at det var dårligt, men det var anderledes nu. Ja, præcis. Og fået en spiller som Raheem Sterling til at levere på et højt niveau. Det, ja, det er et knibel i starten. Ja, alle ved, at han har et højt niveau, men ja. det med at få ham til at vise det over 3 kampe, for eksempel. Det, ja, præcis. Det var svært. Så jo, helt sikkert.
Og så skal vi jo heller ikke afskrive Real Madrid, bare fordi de vandt sidste. Nej, overhovedet ikke. De er jo stadig fantastisk hold. Fører La Liga, tror jeg, jeg kiggede på sidst. Mm. De eneste, der ikke er tabt endnu. Det var vel første kamp, egentlig bare så tabt. Ja, de tabte til, var det Alaves? Ja. De har også gjort det godt. Ja, bestemt. Og selvom de tabte til Valencia her den anden. Det kniver lidt for Mohamed at komme igennem, synes jeg. Han så knivskarp dernede, Daniel Mangler. Ja, det gør han altså. Men vi har jo også set ham spille bakke i en rigtig kamp på et tidspunkt. Så han ved, hvordan man skal spille han for. Han ved, hvad det handler om dernede. Nej, man skal ikke benægte, at FIFA-viden også har meget med fodboldviden at gøre. Altså, man kan være god til spil, men man kan også være god til fodbold, og så være god i spillet. Tror FCK har en chance i Champions League? Også et godt spørgsmål. Ikke meget længere end gruppespillet. Det tror jeg måske også FCK selv være enig i. Skal det i hvert fald ske noget hæsblæsende i en anden gruppe, men de kommer højst sandsynligt ikke til at få en førsteplads. Den tror jeg godt, vi kan give til Leicester eller Porto. Ja. Højst sandsynligt Leicester, som det ser ud lige nu. Jeg tror, de går videre fra gruppen. Jamen, går de videre fra som anden eller tredje plads? Ja, det er så det. Måske som... Altså, første eller anden. Det er det. Ja. Jeg tror, de går videre som anden plads, ja. Det tror jeg faktisk, de gør. Mm. Jeg tror på dem. De, sådan som de spiller mod Brugge, det var virkelig en god kamp. Men jeg tror heller ikke... Altså, når vi så er vores slutspil, så tror jeg, de får det rigtig svært. Jamen, de kommer højst sandsynligt til at møde et hold, der bliver nummer 1, ikke? Jo, deres pulje. Hvis de går videre, og så står de til at møde PSG, Arsenal, Real Madrid, Bayern Atletico. Ja. Noget af den dur. Det bliver altså hård kamp. Og man så det også, da de mødte Chelsea sidste gang. Det var heller ikke et flyvende Chelsea-hold på det tidspunkt, men de viste bare... Ja, de vandt jo alligevel internationalt styrke. Sådan. Om vi tror, FCK vinder det år Superliga, det tror jeg i hvert fald ikke. Ja, det tror jeg ikke, der er så meget. Skal vi lige sige, at Daniel Manko stod verdensmesteren 2-0 her? Ja, det var altså med en præstation. Han er godt nok god. Det må man sige. Det må man alligevel give ham. Mm. Hvem vi skal have på næste gang, det ved jeg faktisk ikke helt. Nej. Jeg kigger efter.